Hej med dig derude, så er det blevet tirsdag og tid til at kigge på, hvordan vi får skabt en dejlig dag. Jeg står lige herude i mit køkken og er i gang med at lave noget sundt, nærende, højt vibrerende mad til mig selv. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke bare lave boostet herude, for det er faktisk lige præcis det, boostet handler om i dag. Det der med at vibrere ægte og være ved eller være på vej til noget magisk derfra. Fordi når vi snakker om magi, så bliver det hurtigt sådan noget mærkeligt noget og sådan noget. Jamen så skal man bare have det vildt godt, og så skal man bare være helt vildt glad, og så skal man bare have styr på det hele, og så skete der alle mulige gode ting. Og det er overhovedet ikke rigtigt. Det der er rigtigt modsat, det er, at når du er dig, og når du sørger for at gå ind i en høj energi på det du er, altså det vil sige, at du er connected med dig. Det vil sige, at du er i en accept af, hvad du er, hvem du er, hvor du er. Og måske også endda, hvor du gerne vil flytte dig hen. Men at der er sådan en aura af energi omkring dig, fordi vi kan mærke dig. Fordi du tør vise mig dig, og jeg tør vise mig dig. Jeg er ikke bange for at blive opdaget af dig. Du må gerne se, at jeg ser træt ud, eller du må gerne tænke, der er der noget rod over hjørnet, eller... Fordi sådan er jeg, og når jeg kan stå i alt det, der er mit, og når jeg kan være i alt det, der er mit, og jeg kan vælge højt vibrerende ting til, fordi jeg er connected eller forbundet med mig, og vågnet på mig, som jeg jo gør hver eneste morgen, vækker mig selv ved at sige, hey Mette, hvad vil du egentlig gerne i dag? Jamen, jeg vil egentlig gerne have en magisk dag. Okay, det var måske lidt et stort ønske. Hvordan kan vi få en magisk dag? Det er i hvert fald ikke ved at gå og brokke mig. Det er heller ikke ved at gå og skændes med Brian. Det er heller ikke ved at savne mine børn til døde. Det er heller ikke ved at være pissirriteret over alt det, der ikke virker. Det er ved at gå ind i en høj energi. Ikke sådan, at jeg bliver speedet og manisk, men en høj vibrerende energi, hvor jeg laver sund mad til mig, som jeg står i gang med lige nu. Hvor jeg nyder min kaffe. Hvor jeg mærker de følelser, jeg har, og tager mig af dem. Favner dem og tager mig af dem. Ærlig over for mig selv. Ærlighed er vigtigt på vejen til magi. Er til stede i det, der er. Og så kan du tænke, at det der er ikke særlig magisk. Magisk, det er der sådan noget Disney, og det drysser noget med lyserøde hjerter og sådan noget. Det er der magi. Det er det ikke for mig. Magi er, når jeg er ægte. Når jeg er til stede, når jeg er nærværende, når min kreativitet åbner sig. Når jeg kan mærke dig, og du kan mærke mig. Fordi jeg vibrerer anderledes, end når jeg er sur og træt og tvær og ked af det. Og det er jo ikke fordi, at vi skal være happy. Det er en kæmpe misforståelse i oppe i teorien. Det er fordi, vi skal være nærværende til stede i vores eget liv, så vi opdager, hvad det er, der er med os. Så jeg kan svare fuldstændig skarpt på spørgsmålet, hvis der er en, der spørger mig, Mette, hvad er der med dig? Og hvis der er nogen, der stiller mig det spørgsmål, så kan jeg stille mig det selv, og så kan jeg sige, hvad er der med dig? Jamen, jeg har lidt en tendens til at synes, det skal være synd for mig, det er hårde dage, og det er oppe i bakke, og børnene på ferie ved deres far, det er også virkelig, virkelig træls. Når jeg opdager, det den energi, jeg har, så kan jeg gøre noget andet. Jeg kan vælge at sige, det skal ikke få mig, fordi det er mig, der styrer mig. Det er mig, der er herre over mit eget liv, og jeg kan skabe højt vibrerende energi i det, der er. Ja, børnene er på sommerferie ved deres far. Ja, jeg er i mit sommerhus. Ja, det kunne blive en god dag, på trods af alt det, der er svært. Det er vejen til en magisk dag. Fordi så får jeg lys i øjnene, og så bliver det en god dag. Måske ikke happy, men det er ikke det, jeg går efter. Jeg går efter kontakt med mig. Så, hvad skal du gøre? Du skal komme i kontakt med dig. Og så skal du vælge højt vibrerende ting til, og du skal forlade det, der trækker dig ned. Ikke gå din vej, men mentalt forlade det. Og så skal du bygge dig selv op, investere i dig, for så investerer du også i dem omkring dig. Der er sådan en træning med det klub, der relaterer sig til det her. Den hedder, der er noget magisk på vej. Den handler om de samme energier. Og hvad vil jeg sige til dig? Jeg vil sige, gå ud og tage den dejligste tirsdag, du overhovedet kan formå at skabe. Du kan formå at skabe, ikke de andre. Du skal ikke sidde og vente på, at nogen kommer og giver dig dagen. Du skal tage den. Kom med dig op. Der vil jeg op, og jeg er godt på vej. Jeg vil gerne have dig med. Hej.